tiden. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Vi ser... Nej, Brian, du ser det ikke. Okay. Det er simpelthen min kanal, og det er mandag morgen for mig, tirsdag morgen for dig. Velkommen til. I går var det jo så, som sagt, mandag, hvor du fik min fredagsvideo. Og der snakker jeg lidt om noget, der hedder helligdage. Helligdage, den viser det lige. Den er svær at se her. Men der er et par stykker. Der. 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 Men herhen, den der, den er alvorlig. Der er en helligdag, ikke også? Og så om på den anden side, der er en helligdag her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men prøv lige dejligt efter det. Så er der en helligdag her også. Den er... Og det er derfor, jeg hader at vaske hænder. Nå ja, det er jo ikke blevet bedre. Den anden side, den fejler også. Så det er bare... Det er lort. Det er bare lige inden jeg sviner bussen til. Fordi... Jeg har gjort bussen rent i weekenden jo. Så den er pæn og ren og lækker at se på. Få besked på at få det gjort af boss man himself. Alt er, som det skal være. Yes, godt, super. Se, så har jeg allerede gjort det beskidt. Bare lige ved at have lidt vådfødder. Kraftede med trælsmanden. Og så går det ikke længe, så har vi en masse unger ind i bussen. Åh, så er det endnu mere træls. Hvorfor? Fordi... Der kommer en masse svin det hele til. Jeg har lige gjort det rent. Og der er ingen af dem, der registrerer, at bussen er gjort rent. Der er ingen, der registrerer, at bussen faktisk er pæn og flot og lækker. Jeg har brugt 2-3 timer på det. Ingen er registreret. Så derfor så havde jeg at gøre det. De kommer bare ind og sviner hele tiden igen. Og jeg har stadigvæk ikke fået den kniv med ud. Det er utroligt. Jeg har så mange undskyldninger for ikke at have den kniv med ud. Der er 0,5 grader i dag. Det er rimelig køligt. Jeg tænker bare lige, at vi tager og gør sådan her. Det bliver rigtig godt. Ikke i forhold til kørsel, det kan jeg godt se. Fordi jeg kan ikke se en dyt, hvordan solen er lige der et eller andet sted. Sådan der. Og så er den der gået ud igen. Hvad fanden er for noget? Jeg kører ud hen i første skolebarn, det gør jeg nu. Og det gør jeg med det samme, og det gør jeg lige med til Winston. Lad os få noget blæs på. Vi ses senere, når børnene lige er sat af, og vi må se, hvad der kommer i løbet af dagen. Fordi jeg ved det faktisk ikke. Det er som sagt ligesom om de har ødelagt hele mit univers. Ej, det er ikke univers, Brian. Det er sgu nok så meget sagt. Okay. Er den gang jo værd? Wo guy over there. First joker come set my free. Rusten rødmer langsomt inden i. Jeg sidder lige og tænker, fordi jeg kommer til at tænke på et sted, hvor jeg måske kunne optage en flyvetur. Skal alt bare larme her til morgen, altså for helvede. Der var et eller andet sted, hvor jeg tænkte, der kunne jeg lige flyve en tur. Hvor sådan har det været hen? Hvor dalen har det været hen? Det kan godt være, det tårn derovre, det gør noget. Det ved jeg ikke, om det er et militærområde. Det ved jeg faktisk heller ikke. Altså, jeg har ikke set nogen skilte eller noget som helst. Jeg ved bare, vi har sådan en mega grøn tårn lige omkring der, hvor jeg kører nu. Eller ikke her, hvor jeg kører nu. Men over ved omkring Østerdonse, og jeg aner ikke, hvor det tårn det står. Men det står et eller andet sted derovre. Og så er spørgsmålet så, om det er militærtårn, fordi så er det jo derfor, der er flyverestriktioner omkring det. Uanset hvad, Brian sad og tænkte, og det var sådan set der, vi kom fra. Pointen er, jeg har sat skolebørn af, men jeg har også samlet dem op, så jeg har samlet dem op for at kan sætte dem af. Og ellers så kan jeg ikke sætte dem af, hvis jeg ikke kan samle dem op. Så det er meget logisk logik for burhøns og sådan noget. Men jeg tror ikke en ny tur, og der har så ikke kommet noget ud til mig overhovedet. Så jeg må køre hjem igen, og jeg har fyldt tanken fredag, inden jeg kørte over efter skolebørn. Eller hvordan det var, det var. Jeg kan bare se, at jeg har fuld kapacitet lige nu. Ved du hvad, vi kører over tanker bare for sjov skyld en anden streg, for jeg tror, den lander på én streg, når jeg er derovre. Fordi jeg er mega sej til at regne ud. Eller sådan noget crazy. Jeg er den der smutte, og så ses vi senere, når der er blevet tanket, eller til tankning, eller ved tankning, eller et eller andet med tank. Det er tanken, der tæller. Hold nu mund med det der, Brian. Jamen, det er min far, der har smittet mig. For helvede fredens. Jeg kan ikke gøre for, at min far render rundt og siger sådan noget, og det så printer sig ind i bæret på en. Når man så hører den sætning der, så slutter man på det der. Det er lidt ligesom, når jeg nu sidder til et eller andet selskab, eller sidder til et eller andet og sidder og snakker med en eller anden, og ud af det blå, så kommer der en sætning, der påminder mig om en sang, så begynder jeg at synge den sang, og det gør jeg bare. Det er ikke noget, jeg vil, det er ikke noget, jeg har lyst til, det er bare noget, jeg gør, for det er sådan, jeg er vokset op. Min farmor brød ud i sang, når vi sad inde i deres spisestue og spiste, og så hørte hun lige et ord, der tændte en gammel sang i hende, så begyndte hun bare at synge, og gik der ikke længe, så fulgte alle de andre med. Så det var bare en ting, man gjorde i min familie. Der sidder man, der synger man bare, hvis du hører et ord, der trigger dig. Bum, Carl, sådan er livet bare. Så det kan jeg ikke gøre ved. Det sidder bare fast. Indgroet for hunde og
gav og gav. Ingen gro. Ja, det kan man nok heller ikke, fordi... Åh, det er ordentligt råbiber, der sidder der. Så er det ordentligt råbiber, der. Hvad der er for mig råbiber, der sidder ordentligt råbiber, der. Det er ordentligt råbiber, der. Det var ikke mig, men den kom faktisk ned på en streg, det vil jeg bare lige sige. Det var lige sige. Sådan er. Solen er bare smuk. Det er så smuk. Indtil jeg har fundet på, at jeg skal ud og køre igen nu. Det er ikke så tit, det sker. Ikke på en mandag i hvert fald. Og ellers er det fordi, der er en der er hjemme på kontoret, der sover lidt i timen, men... Igen, mandag er jo ikke som mandag plejer at være, så derfor kan jeg ikke rigtig... Kan ikke forvente eller regne med noget. Og det er både godt og skidt. Herinde, skidt. Godt for firmaet. For så har din chauffør, der laver noget. Ja, det er jo godt, det er jo den måde, der kommer penge i kasse. Ej? Så har jeg fået en ældre dame på 82. Uden at vide det, så tænker jeg måske, at hun skal til lægen. Men jeg ved det ikke. For det er kun sæde, og det er lige uden for byen. Jeg tror, vi ses, når jeg har sådan hentet hende og sat hende af, så finder jeg også ud af, hvor hun skal hen og sådan noget. Og solen og vejr. Nej, lad os lige tage den. Solen og vejr. Det var faktisk der, jeg gerne ville have startet, fordi det var lige det, jeg havde siddet og set på, dengang jeg var færdig med at redigere. Solen har en træls ting om sig. For eksempel lige nu, der skinner solen. Det hele, det ser bare sommerligt og lækkert ud, og når man så kommer udenfor, så er der bare... Så er der maks 5 grader, man. 5 grader. Det er altså ikke særlig varmt. Jeg vil bare sige det. Og så har vi en gaffeltruk her, der kører foran og ligger og slinger som en fuld apparat. Ej, det går nok. Man må jo køre 60 her i zonen. Sådan der. Godt, vi ses senere. Og så kommer jeg lige igen. Og jeg ved, hvor vi har været henne med hende. Ikke også? Kanon. Det var simpelthen den tur, så har jeg afleveret. Hun skulle simpelthen lige til lokalområdet også. Og ikke til lægehuset, hvilket jeg troede. Jeg fandt så ud af, at hun har lægehus i Hobro i stedet for. Så der kan man bare se. Spørgsmålet, kan jeg komme over og gemme rundt her? Kan jeg komme igennem her? Han er så sød og flink ham der, han vinker hele tiden, jeg forstår slet ikke. Jeg kan ikke, jeg har lidt svært ved at se, om vi skulle have noget kendskab til hinanden af nogen art. Ham der gummigen der, han er godt nok langsom der, tror jeg godt nok, han er kommunalansat der. Sådan. Han er kommunalansat, det er jeg sgu sikker på, for det er ikke kraft. Stejl med langsom, mand. Jeg tror aldrig set, altså... Jeg har måske kørt så langsomt dengang, da jeg var brolægger. Men det var sgu fordi, jeg havde en palle med sten, og stenene de var ikke... de stod løs, ikke? De stod løs på pallen. Og det vil sige, at det har været sådan nogle stakke, som man brugte til at klippe rundt med i kanten. Hvad snakker du om, Brian? Jamen altså, du kan få en palle med et sted mellem 10 og 8 lag, alt efter hvad tykkelse den har, stenen. Og så tager du så sådan en der, så hvis du har sådan en tom palle, og du så skal bruge nogen til at klippe rundt i kanten med, så får du nogle særlige sten til det formål. Og klippe rundt i kanten, det vil sige, så render du rundt, så får du sådan en distilleret klipper. Du kan justere den ud i siderne, hvor meget den skal klippe i hver sin side. Og så lægger du en sten derinde under, som du har slået en streg henover, så rammer du den streg der, og så siger det klip. Og det er faktisk en klipper, altså det er en stenklipper. Det lyder mærkeligt, men det gør man så. Hvad så landbundemund? Skal vi lige så komme via her? Så har jeg også kørt så langsomt. Det vil sige, at du har sådan nogle søjler af enkelte sten eller sådan et eller andet, for skidtet ikke skal vælte, så kører du så langsomt. Det er det eneste tidspunkt, jeg kørte så langsomt i en gummiged. Jeg er på vej hjem over igen, jeg kan så se, at jeg fik en pause. Og så har vi lige den trautermand her. Ham overhaler vi lige en ruf. Sådan der. Jeg giver det ikke at køre bag ham hele vejen hjem. Det er sjovt nok, han kan godt, når der er sådan nogle... Nå, jeg har sagt, vi ses derhjemme senere, eller vi ses senere, hvis det... ja, kan du? Godt, hej!
Så er jeg på vej op efter mine 12 børn. Klokken er simpelthen lige der omkring, hvor de skal hentes. Så der tænker jeg lige, at jeg suser over for at hente dem. Hvilket nok er meget smart, når de skal hjem. Der er kommet skyer på himlen. Nej, hvor dejligt. Nej, det er ikke så dejligt. Så træder vi lige op i ærmeren. Klar til at arbejde. Smøg ærmeren op til Skønninge. Krønninge. Jeg kører efter 12 børn, så ses vi senere. Tulipanerne der, de er sprunget ud, mand. Jeg har 5 tulipaner hjemme i haven af de røde. Jeg tror, jeg har nogle gule voksne i en anden. Og dem, hold da. Prøv lige at lukke munden. Det er jeg. Jeg kan næsten ikke se ud i bussen. Ja, det var sådan en Tesla, hun kørte i. Så hun ville bare lige vide, hvornår bremsestregen den kom. Små mennesker, jeg siger noget. den bliver så smuk. Det er lyserødt. Jeg tror ikke, det er kirsebærtræ, men det er lyserødt. Og der er også et træ, en trætype, der er lilla. Og der er tulipaner hjemme i min have, som jeg gerne vil have taget billeder af. De har påskeliljer og tulipaner til at stå her i lang, og eventuelt også sådan en, hvad den hedder. Den kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Men du har én stilk, og så er der blomster alle retninger. Og dem, der er blomster kender, de ved det sikkert godt. Vi ses senere. Jeg er den her smutske, forsnelske, habadutske. Så vil jeg høre noget musak. El musica, yeah! Jeg har lige fået læst 12 børn af. Der var en stykke, fordi min lavepige sagde til mig i morges, at hun skulle ikke med hjem, på grund af, at hun skulle være sammen med sin, den hun plejer at være sammen med om tirsdag. Så den kunne hun ikke være, den skulle hun så være sammen med den her dag. Jeg kan vide, om det er Søren. Det var Søren, lokalkøbmanden heroppe. Jamen det er fordi samtidig så ved man ikke, hvem der kører hans vogn. Og nogle gange så er det ikke ham, og så andre gange så er det ham. Og nogle gange så er det en lang dreng, og nogle gange så er det en kort dreng, og nogle gange så er det bare forfærdeligt. Og så er det ikke til at vide, hvem man vinker til, fordi jeg vil gerne vinke til Søren. Søren han har set mig, han ved også mit køretøj. Jeg er sådan lidt, gud ja det er ham. Han kunne godt se det. Og igen, jeg kunne så forestille mig, han kender, der er mange private folk, der sikkert også hilser på ham, fordi det er Søren, det ved vi, det er Søren. Jeg gider ikke bare hilse på et køretøj, fordi at det tilhører Søren. Jeg vil gerne hilse på manden, der fører det, hvis det er Søren. Pointen er, jeg er på vej hjem. Jeg har læst min 12 tur af. Lille pige. Lille pigen var der, ikke? Det sagde hun til mig i morges. Yes, sådan. Så har jeg fået en tur af Überfyrsten her klokken 13.30 over i Suldrup. Og det er ikke den lille pige på jul. Det her, det er pensionister. Så det er lidt spændende på at se, om det er noget, jeg har kørt på før. Om det er noget, jeg kan huske fra noget, hvor jeg sidder og tænker, okay. Ja, de var træls. Jamen, det er jo ikke alt kørsel er træls, men det er bare det der med, at folk er nogle vanedyr, så det basker helt vildt og åndssvagt. Og hvis du kommer ind som ny chauffør hos dem, så er det ikke... Og så er det altså sådan, det skal gøres, og det er sådan, det plejer at blive gjort, og det er sådan, de vil have det, og det er sådan og sådan og sådan. Hallo, jeg er ikke vant til at køre med dig. Hvor skulle jeg vide det fra, altså? Seriøst, mand. Læg dig ned, Margrethe. Jeg er på vej hjem. Jeg prøver lige at se, om jeg redigerer det, jeg har gang i nu, og så... jeg har lige en halv time. Plus. Halv time plus. Vi ses senere. Morgen så længe. I'm smiling in the sun. Just smiling in the sun. What a smiliest day. I'm gonna fly away. Det er mandag! Det er fedt! Mandag morgen, det gør udenfor... Nej, det er... Jo, det er det faktisk. Men den der sol, den bliver med at være nar i en helt vild og groft... Det er bare helt vildt ønskesfuld narning der, du ved ikke. Men nar hatten på, du. Nar hatte... Narfjord, hatte fjerdefjorden, narhat. Nej, det skal du ikke regne med. Pensionister. Vi ses. Jamen, jeg kan larme bare for at larme det hele, så. Vi ses. Jeg glemmer bare for larm. Brian, behøver stor larm så? Sådan helt seriøst. Det er jo synd for seerne, ikke også? Prøv lige at være med det. På forhånd, tak. Jeg er på vej over til Suldrup efter en 13.30 tur. Og det er oven i købet pensionister, jeg kender. Det er mit gamle pensionisthold, dem jeg havde om mandagen. De hører til i Skørping. Så det kunne jeg lige se, dengang jeg trykker mig ind. Alle dem har jeg jo kørt med. For dævlen da. Det er jo fake. Og så også bare det, at man kender dem, man ved, hvem det er, og man ved, hvor de bor og sådan noget. Så man skal ikke sidde og bruge tid på adresser og sådan noget. Og så kan du køre meget mere stille og roligt. Jeg synes simpelthen, det er så stressende, når man skal sidde og trykke de der adresser ind hele tiden. Ja, det kan sgu godt være, at det ikke tager lang tid. Men jeg synes, det tager lang tid. Hvorimod vidste jeg, hvor de skulle hen. Ind i vognen, start apparatet, kører. Her der skal jeg lige ind, og så skal jeg finde adressen, tastaturet.
stave det rigtigt. Vær sikker på, at det er den rigtige adresse. For det hjælper sgu ikke noget at købe hen til den forkerte adresse. Det er bare træls. Der er gul bil for. Ja, det er gul bil. Jeg skulle så meget, eller min datter, ja. Mig og min datter blev enige om, skulle man have en gul bil? Der skulle der med stå, du må slå. Hvad skulle jeg slå? Jeg er gul. Det er en bil. Hvad skulle jeg slå? Så noget skulle der bare stå på forskellige steder. I forskellige retninger og skrifttyper. Altså. Det kunne simpelthen være så hyl. Ja, jeg ved godt, jeg ejer en gul bil, og der må slås. Er der hyperhest? Er der hyperhest? Vi ses! Når jeg har kørt de her pensionister, så må vi lige se, hvad vi så skal. For det vides ikke. Det vides ikke. Der er en Tesla. Der var en Tesla. Der kom en Tesla derinde fra. Derinde fra Burger King. King Burger. King Burger! Hold nu kæft, Brian. Du larmer igen. Gud, Gud, det gør jeg også. Oh my god. I ved godt det der med, at man synes, man tror, man får en mega god idé, ikke? Man får bare en mega god idé, ikke? Det tror man, man synes, man føler, man får. Og så finder man sig ud af, at det gør man ikke. Jamen, hvad fanden snakker du om, Brian? Jeg har gået med den her idé og lege om at flyve dronen ind igennem bussen. Hvad jeg ikke vidste, det var, at dronen så kommer ind i den her metalkasse, så forsvinder alle satellitsignaler stort set. Den røg ned på en 5-7 stykker, og så er der lige, jeg kan ikke flyve lige, så begyndte den bare at kendre den ene side. Der gik jeg i panik. Nej, kom nu, og så op, og så lidt frem, og så... Så ud den sæde, eller ramte den sæde igen. Jeg var så sikker på, at det var en god idé. Jeg skulle bare flyve ind i rumpen, ikke? Og så ud af siden. Det var alt, hvad jeg skulle. Lige frem, ui. Lige frem, altså ind igennem bagenden, ikke? Lige frem, ui. Igennem sidedøren. Det var alt, hvad den skulle. Det der store rum der, ikke? Det skulle den ramme. Det var alt, hvad den skulle ramme. Og så skulle den komme flyvende helt hernede frem. Og så lige her, der gik det galt. Så gjorde den sådan her. Imponerende nok, der egentlig ikke skete noget med den, men altså... Det var det eneste, det skulle have gjort, det var at flyve lige frem, og så sidevejs ud. Det var alt, hvad den skulle have gjort. Hvad vælger den at gøre? Signalhandicap, hvad fuck skete der der, mand? Nedover. Men den har været ude at flyve efterfølgende, og der gik den op 100 meter, den havde ingen problem med... Den fandt 29 satellitter deroppe, så det var ingen problem. Men hernede, inde i metalkassen med ruder på... kan det ikke? Jeg så det bare, dengang jeg fløj ind ad døren. Nej. Nej, det er ikke så galt. Og lige så kendte den bare. Goddammit. Jeg kan ikke huske, om jeg har lavet videoen omkring de der pensionister der. Men jeg har hentet pensionisterne, og jeg har bragt dem hjem. Og det var nogle pensionister, jeg har arbejdet eller har kørt før, så jeg kendte dem bortset fra én. Så der var kun én adresse, jeg skulle slå ind. Og I kender godt det der med brokmos, ikke? Altså, det er super godt, du har noget brokt over, hvis du gør noget ved det. Skriv et læserbrev, skriv et klagebrev, indsamle underskrifter. Så gør du sgu et godt stykke arbejde, og så er det okay at brokke sig. Men hvis du bare sidder og brokker dig, er der huller i vejen, og der er ujævnheder i vejen, og der er tøller med vejen, og dem der ligger asfalt på vejen og lapper huller, de kan ikke engang finde ud af at lappe huller, og alle de huller, man kører over, de ødelægger hjulene og dækkene, og så siger jeg til ham, hvad så med at skrive et læsebrev? Hvad så med at gøre et forsøg i at ændre på det, i stedet for bare at sidde og brokke og klage sig over det? Fordi vi kan sgu alle sammen brokke os. Vi kan alle sammen klage til hinanden. Men det rammer da ikke dem, der går derude og mangler informationen om, at det, du kører på, er egentlig hårdt. Medmindre de ikke, altså, ikke selv tænker over det, når de kører over det. Så er det jo tabt sag, ikke? Hvis de bare... Så er det en tabt sag, ikke? Men hvis de får det videre, sådan... Kommunen får det at vide, og amtet får det at vide, og rådet får det at vide, og altså, så er der måske mulighed for, at der kan gøres noget i en eller anden retning. Han brokker så over uddannelsen på dem. Hvem siger, de har en uddannelse? Hvem siger ikke bare, prøv at I skal fylde asfalt i huller? Det lyder da ikke som en svær opgave. Det kan vi alle sammen vel gøre. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke prøvet det, så jeg ved det ikke. Men hvis du får udstyret til det, så er det vel bare at smide en dynge asfalt i et hul, efter du har renset det, smidt tjær i det, og så stampet det der. Så på med noget sand, tænker jeg, for at det klister, der er der i, ikke skal rykkes op igen af den næste, der kører over hullet. Da-da! Det er sådan, jeg tænker, man laver et asfalthul. Hvis det er forkert,
Sig mig endelig imod, eller forklar, hvad det er, der går ud på. Nej, lad være med at sige mig imod. Bare forklar, hvad det går ud på. Giv os konstruktiv information, så vi kan bruge til noget. Super duper. Jeg skal hente 3 børn, 15 børn her om ikke så længe. En lille halv time. Så jeg sidder bare herude i skoven og tænker, jeg flyver lige lidt med min drone. Så fandt jeg ud af, at den på 57%. Det var da heller ikke så fedt. Jeg lader den op hjemmefra og har ikke fløjet med den siden. Og så har den egentlig bare ligget i tasken der. Og den tast, den er så været efterladt i køretøj og i egen bil, frustreret og sådan lidt ups and downs. Men det kan den altså ikke tåle. Og folk, de går og snakker om det her, det smarte batteri. Hvad F snakker de om? Der er da ikke en dyt smart i det batteri der, når det ikke engang kan finde ud af, nå, jeg er lithiumbatteri. Jeg holder da på mine procenter. Ja, det gør den så ikke. Den hedder 57%, dengang jeg sendte den op i luften. Den er på 36 nu, tror jeg nok. Ej, det giver ingen mening for mig. Hvor er det smarte hen i det batteri? Er det smart batteri? Jamen, kan du lave kaffe? Nej. Kan du skrive en regning? Nej. Kan du løbe maraton? Nej. Hvor er det smart så hen i det? Det er smart batteri. Jeg aner ikke, hvad folk de mener med det. Det gør vi ikke. Så det er der. Brits er nej. Jeg vil sætte mig til at kloge lidt telefon og vente på, at jeg skal hente de der børn. Så ses vi, når jeg læser dem af. Og så vil jeg lige høre noget musik. El musico! Jo! Kan I have det, som I ser ud, til jeg har sat børn af? Nå, skal I se røgstøv, eller hvad? Vi skal kigge ud over den mark der, man. Jeg kan godt sige jer. Det er det støvet, og det sætter sig bare på bussen. Jeg fandt ud af her den anden dag, hvis jeg kører tilstrækkeligt hurtigt, så ligesom om, så når det ikke at sætte sig, fordi så kører jeg fart. Men jeg ved ikke, om det er rigtigt. Så hvis man gør sådan her, så bare sådan her, så kommer der bare støv, man. Så kommer der bare røgstøv, det er helt vildt, man. Det er fedt! Det er bare ikke så fedt for dem, der ligger bagved. Jeg tror nok, at det er skolepigens bror, eller sådan et eller andet. Og så passer vi lige ind bag den bil, der kommer der, jo. Det bliver så godt, man. Se lige der. Bum, Karl. Så ryger vi lige på motorvejen. Nej, det er så ikke motorvejen, det der, Brian. Præcis! The masterpiece of smoking, yeah! Eller noget. How does that dust taste, blonde? Ja, der skal man nok være bilentusiast for at kende den kommentar. Og hvis man ikke kender den kommentar, så har man tydeligvis ikke set Too Fast, Too Furious. Jeg vil bare sige, jeg har kørt samlet børn op, og jeg har sat børn af, og jeg har smidt dem ud over det hele. Der var faktisk en del, der var syge, så vi tog lige en anden vej, end af, hvad vi plejer at gøre. Så det var dejligt. For forfriskning, fornyelse, noget, det lækker. Og så er jeg helst bare på vej hjem over, det er sådan set bare det. Hvor mange syge børn havde jeg egentlig? Jeg havde en syg, en fravær i morges, han kom på senere. Og så, der var et par stykker af dem, der var fraværende. Jeg tror kun, jeg havde været. Vi kan prøve at tælle lige stop på vejen hjem, Brian. Så en god dag. Havslev. Og den der. Og den der. Og den der. Kun 4? Hold da. Det var ikke mønne. Det var ikke mønne. Men jeg vil sådan set bare sige tusind tak, fordi du kiggede ind, og håber, du har haft en god weekend. Det er jo så ikke helt rigtigt, fordi det skulle jeg have sagt, eller det har jeg sagt i går. Så det behøves vi ikke sige. Jeg håber, du har haft en god tirsdag. Har en god tirsdag. Har haft en god tirsdag indtil det, eller... Jamen, det var også dem, der sidder den længere ude på onsdag eller sådan et eller andet, fordi de har skal et eller andet, eller der er en årsag til, at de ikke lige får set den, som den kommer ud. Altså, det er ikke alle, der gør det. Men jeg vil utrolig gerne have lov til at sige tak for visninger. Ja, der har eddermame, der har godt nok lige været på stykker der, der har været den her kuglure der, det kan jeg godt lide. Jeg har fået sideren. Der var noget med, var det 159 visninger, jeg så på en eller anden video, jeg havde lagt op. Altså, det er da mega begejstret for. Totalt super fedt. Du. Men jeg vil smutte. Jeg vil i hvert fald sige tak, og så vil jeg gå min vej her, så vil jeg lade dig komme til det, du skal, og så vil jeg hjem og redigere. Så mit navn er Brian, og det her, det er Den Danske Brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og så husk at holde den flyvende, ikke også? Og så ses vi igen i morgen. Ja, yeah, man. Fedt. Så har vi noget at glæde os til. Hold den flyvende, ikke? Hold den flyvende, den slutter vi på.